Uff. Okay. Hej alle sammen, damer her, og i dag så vil jeg gerne lave en opsummering på, hvad der er sket i eksamen og igennem det her semester her. Jeg er blevet en del syg, så jeg vil gerne prøve at gøre den her kort. Men hvis I har spørgsmål, så skriv det ned i kommentarsektionen, og så skal jeg nok prøve at svare på dem. Så, det jeg har været op i, det er to ting. Det ene det er development environment, og det andet det er interface design. Development environment, det er en fag, hvor det handler om udviklingsmiljøer, altså sådan noget som C-sharp udviklingsmiljøer, sådan noget som Visual Studio Code for eksempel, og alt sådan noget, altså alt det, der handler om at overveje på, hvordan man kan lave et system, eller en webudviklingssystem, eller noget i den stil. Så det handler om at finde ud af, eller det vi kommer til at lære, det var, hvordan, hvis vi har det her problem her, hvordan kan vi så løse det bedst ved hjælp af de her midler her, vi har. Og så er det, at vi ligesom skal argumentere for og imod og sammenligne og alt muligt. Så det er jo noget af det stil, i hvert fald vi lærte. Så, og interface design, det siger lidt sig selv, det er, hvor det er teorien bag at lave et interface i hjemmesider for eksempel og sådan noget. Så der er der også noget som gestaltlås og alt sådan noget der. I kan prøve at kigge på UCN's hjemmeside for selve studieordningen for den, hvis I gerne vil finde ud af det. Og jeg vil nok lægge den ned i beskrivelsen, hvis I vil tjekke den ud. Så der kan I finde mere ud af det. Ellers så kan I tage over til Google og finde ud af alt muligt omkring det. Så, og jo, jamen det kan komme tilbage senere faktisk. Så det næste, det var hvordan det gik. Jeg fik 7 i Development Environment, og det skal lige siges, det var begge to mundlige eksamener. Så vi præsenterede bare vores projekt, og så snakkede vi omkring teorien bag det. Men jeg fik 7 i Development Environment, og jeg fik 12 i Interface Design. Og nu håber jeg, at I så den livestream, jeg har lavet i Interface Design. Der var det, at jeg viste, hvad jeg gjorde for at lave den her cheat sheet, som jeg kalder det, ikke fordi det er i det, men sådan, det er en god opsummering, det er en god resume af alt det, vi har lært nemlig. Og hvis folk er interesseret, så kan det godt være, at jeg kan linke den til det på en eller anden vis, og lægge den op på nettet, så folk kan bruge den, hvis de vil det. Og det skal lige siges, det er ikke fordi den er specielt god, den er kun god, hvis man har allerede gået igennem de her, gået igennem de her fag her før. Så det er en form for oversigt. Så, hvordan gjorde jeg det her? Hvordan fik jeg 12, og hvordan fik jeg 7? Jeg fik lavet et produkt sammen med nogle andre. Det produkt, det er et web-app, hvor det handler om at rekruttere folk generelt inden for IT-branchen, rettere sagt. Og det var meningen her, at det skulle være lidt ligesom Jobnet, eller det skulle være en blanding af Jobnet og LinkedIn, men det skulle være meget, meget nemmere at bruge og mere professionelt. Så det prøvede vi på at lave, men vi fik ikke så meget ud af det, fordi vi stod lidt stille i den her authentication program her, eller ikke authentication program, men authenticatoren, som skal bruges til login med og sådan noget der. Det sad lidt fast i, og vi brugte Angular i frontenden, og vi brugte C-Sharp ASP.NET Core i backenden. Og det er jo en headless, hvilket betyder, at det ikke, eller det er en decoupled måske rettere sagt. Det betyder, at det ikke, bliver, eller den ikke bliver, det er ikke koblet sammen på den måde, at de ikke afhænger af hinanden. Undskyld. Så det var det, vi lavede. Så det fedeste ved vores, det var netop, at man kunne ligesom tage backenden, smide den væk, sætte en ny backend på, og så vil frontenden stadig være det samme jo. Det der er pointen med det. Og det omvendt også, du kan tage frontenden og smide det væk, og så lave det i en anden webudviklingssprog. Så det var sådan set det. Og i eksamen, så var det, jeg snakkede mest omkring projektet. Jeg snakkede omkring teorien bag det. Det var sådan set det, jeg gjorde. Og så fik jeg de respektive karakterer. Og mit tip til jer, som gerne vil have et 12-tal, fordi jeg har lavet et eksperiment med mig selv på den måde nemlig. Der er flere forskellige ting, men her kommer de. Det ene, det er, at du skal bruge tid på det. Brug tid, ligesom jeg gjorde, brug tid på at lave den her cheat sheet, eller lave den her oversigt over, hvad du har lært. Kig på
studieordningen, kig på de læringsmål, I har, som er både inden for, hvad det var, viden, inden for skills og kompetencer, eller noget stil. Det er noget stil der. Og kig efter de punkter der. Se på, hvad for nogle af de her ting er, har jeg forstået. Hvad for nogle af de her punkter har jeg forstået. Hvad for nogle punkter har jeg ikke forstået. Hvad for nogle punkter passer til, hvilke emner vi snakker om, og temaer vi snakker om. Så det skal du prøve at lave en kobling med. Hvis du kan gøre det, så er du allerede første skridt på vej mod at få i hvert fald et mindstligt bestået. Så det skal du bruge tid på. Det er du nødt til at sørge for at bruge tid på. Og øve dig selvfølgelig. Du kan, igen, der er tusindvis forskellige måder at øve sig på. Det jeg gør, det er bare livestream. Fordi jeg tvinger mig selv til at komme i gang med det og snakke om det hele tiden. Sørg for, at du kan snakke med dine venner og familie. Selv din lærer omkring det her. Du kan endda snakke med dig selv om det. Hvor du optager en video måske. Hvor du snakker omkring de her emner her. Så, og det kan godt være, at det lyder dumt. Men det hjælper så meget, det er sindssygt meget, det hjælper, fordi du netop i gods øjne lærer fra dig på den måde. Så husk at gøre de ting. En anden ting, det er, hvis I er i en opgave for eksempel, og du sidder fast, og du ikke kan finde ud af det, så prøv at gå væk fra det. Tag udenfor. Ikke tænk på noget som helst. Jeg ved godt, det bliver svært, men bare prøv at gøre det. Tag udenfor og løb en tur i cirka en halv time eller et eller andet. Og ikke spil, du skal ikke bruge pausen på at spille, det skal du ikke. Du skal gå udenfor, tage en tur og luft dig selv lidt ud, og sørg for, at du ligesom slapper lidt af. Det er vigtigt, at du gør det. Og så kom tilbage igen, og så prøv at se på det bagefter. Så plejer det at virke. Ikke fordi det gør, men det er bare det, jeg plejer at gøre. Så. Yes. Og så bare sørg for, at du kommer i gang. Sørg for, at du tager det første skridt, og du kommer i gang. Ligesom ham der, Shia LaBeouf siger, just do it, ikke? Så sørg for, at du sætter dig selv i gang ved at livestreame, ved at tage lige udenfor og slappe lidt af. Bare sæt dig til at gå i gang med det. Du kan eventuelt være sammen med nogle venner lige, og altså dine skolekammerater, måske eller andre venner, og få hjælp af dem. Så, det er det, du skal gøre. Og til næste semester, der er det, vi har nogle forskellige kurser, vi skal gå igennem. Hvor det er det første del af semester, der er det, vi har nogle små kurser, som, hvor vi skal lære at lave en artikel, sådan en lidt mere professionel artikel. Og det andet semester, så, eller det andet del af semester, det er, hvor vi skal lære, hvordan man udvikler sådan fra start til slut i sådan en generel webudvikling. Så jeg skal nok opdatere mere omkring det. Når vi ser igen har spørgsmål, så skriv det ned i kommentarsektionen, så skal jeg nok prøve at svare på det så godt som muligt. Så yes, tak for det set med. Jeg håber, at I kunne bruge den her video til noget. Og ja, jeg håber, at jeg bliver rask senere på et tidspunkt. Og faktisk, jeg vil gerne lige få jer til at gå over til kommentatorbordkanalen også. Fordi jeg har nogle announcements, jeg vil lave, som er rigtig interessante måske for nogle af jer. Så ja. Tak fordi, at I har set med på mine videoer. Jeg håber, at I vil se med på mine fremtidige videoer. Og vi ses det næste gang.